Jamen tak for det, Adam, og tak for bifaldet, inden jeg overhovedet har nået at sige noget. Det er jo, det er jo imponerende. Tilfælles. Og det, man har tilfælles, det bygger rapport. Føles det, som om man næsten var i gamle dage, når man sidder og snakker om det? Gør det det? Hvis du gør det, så sig ja. Ja, det gør det. Fordi at når man først har lært at gå i rapport med en person, så er det lidt ligesom at lære at køre på cykel. Man lærer den persons signaler, man lærer den persons kropssprog, man lærer den persons non-kommunikation. Og så lærer man det et eller andet sted inde i kroppen, og så er man sammen med den person igen, så klik, activate, nu er jeg sammen med Jens. Så kører det. Det her, det er rigtig vigtigt. Gestikulationer, hvis I skal sidde her. Nu bliver sagt, at rapport er spejling. Det er forkert, at rapport er spejling og matching. Spejling, det er, når man gør alting spejlvendt over for den, man står overfor. Matching, det er, når man gør det samme. Hvis jeg tager højre hånd frem her, så tager du højre hånd frem. Og så bruger du din højre hånd over for mig. Det kan man også godt bygge rapport på. Så det behøver ikke være spejling. Man behøver ikke sidde sådan, nu bruger hun venstre hånd, så skal jeg bruge højre hånd. Det duer ikke. Det behøver man ikke. Man kan godt gøre det andre ting. Det er gestikuleringsmæssigt. Når en person bruger gestikulation, hvis man ikke vil virke som en fucking troll, når man skal sidde og bygge rapport, man skal sidde og mimikere alt, hvad de gør, ikke? Har I prøvet det? Har nogen af jer, der har prøvet at læse om rapport? Nej, så går jeg bare ud, så tager jeg ligesom, så gør jeg lige præcis sådan her, når hun gør sådan her. Har I prøvet det? Er nogen, der prøvet det? Hvordan var det? Meget, meget dårligt. Meget, meget dårligt. Blev du busted på det? Nej, men man kan bare mærke, at folk også kan mærke, at det er sådan. Ja, for de bliver creepy. De siger sådan, ej, hvad laver han? Ja. Spasser, mand. Hvad er han, en gamer? Og så får man nogle gange, spørger, er der nogle gamer eller sådan noget? Ja, det er jeg faktisk. Og det er rigtig, rigtig creepy. Hvis man gerne vil gøre det effektivt og smart og sådan dynamisk og være lidt fræk i trusen der, så alt hvad hun gør, det gør du med 20%. Husk, at reglen er, at du må gerne forsinke din gestikulation med 3 sekunder. 23. Gør det med 20%. Så hvis jeg gør sådan her, så gør I sådan her. Lidt efter. Hun står og snakker om sin nye bil, så snakker I om et eller andet med, at I har fået en ny cykel, som at den er svært blevet stjålet i går, så jeg kan ikke vise dig den. Kan I se det? For ellers bliver det fucking creepy, og det vil I bare slet ikke være. Så gestikulation er også vigtigt til en vis grænse. Åndedrættet er vigtigt. Hvordan alle mennesker trækker vejret forskelligt. Nogle trækker det her til, nogle trækker det helt ned i maven, og I kan lynhurtigt se det, når I begynder at lægge mærke til det. Prøv at kigge på jeres sidebakker engang der, når I sidder og trækker vejret. Trækker I alle sammen vejret på samme måde? Nej, for så vil jeg med også være gay, det vil jeg nok sige. Men hvad hedder det? Det gør jeg selvfølgelig ikke, hvad? Selvfølgelig gør ikke det. Kvinder blinker for meget i forhold til mænd? Dobbelt så ofte. Det er godt at høre, Martin har lavet sit arbejde ordentligt. Kvinder blinker dobbelt så ofte, som mænd gør i gennemsnit. Det passer jo ikke for alle. Der er også nogle kvinder, der er sløve betrækket. Jeg har en teori om, at kvinder blinker dobbelt så ofte som mænd, fordi de gerne vil være sikre på, at de ikke får sæd i masken. Og dem, der blinker lige så langsomt som mig, de har ikke prøvet det, og derfor så væk med dem. Nej, det er gas. Selvfølgelig er det gas. Lucilla griner. Hun blinker også meget hurtigt. Så. Det er i øvrigt, så jeg synes det er unfair, at man sådan klapper. Jeg ved, kender I det der, når man er til sådan nogle røvsyge foredrag, så klapper man, og så er det altid det sidste klap, det er altid sådan slatten lidt, der bare kommer sådan, og så er der en, der klapper til sidst. Kender I det? Det er ligesom at sidde på den dårlige tribune inde i parken, ikke? Alle de andre er begyndt at hæbe over på den anden side, så lige pludselig kommer vi bare for sent, og så sidder man sådan, ej, jeg er den sidste, der sidder og synger med på den der slag, det går nok ikke. Så fremover, når vi skal klappe, ikke? Det skal jeg nok styre det. Jeg vil gerne klappe spontant, det er selvfølgelig okay. Men når vi skal klappe, fordi vi kommer også til at gøre, når folk deler input, det gør vi til sidst i det her, som vi snart kommer til. Så er der en regel. Så klapper vi én gang. Er det okay med? En gang. Men vi klapper i takt. Er det også okay? Okay. Så hvis vi nu lige skal træne det, så gør jeg sådan her. 1, 2, 3. Ah, hvor er I næsten dygtige. 1, 2, 3. Sådan der. Så hvis nu vi skal lave den næste ting, der er vigtig ved rapport, udover det her med det non-verbale, som er det allervigtigste, så er det sådan noget som taletempo og tonalitet osv. Hvis nu jeg taler rigtig, rigtig hurtigt, så skal I så sådan, hvad sker der så?
Altså hvis jeg taler rigtig, rigtig hurtigt, og I sidder og I er meget, meget langsomme, så begynder jeg at kede mig helt vildt til. Altså, det gør jeg. Og det er også fordi, jeg er meget, meget hurtigt opfattende. Nej, selvfølgelig skal vi det. Vi skal matche vores taletempo. Vi skal matche vores tonalitet. Hvis jeg taler meget kraftigt. Sådan, hvis mennesker er meget sure. Jeg var engang ved at komme op og slås på et tidspunkt. Og han stod og råbte af mig sådan. Og jeg skal bare bestemt ikke slås med nogen. Når jeg har drukket en halv flaske whisky i hvert fald, så dur det ikke helt. Men min koordineringsevne er ikke så stærk, vel? Så jeg tænkte, at den situation skal jeg ikke ud. Så jeg begyndte, ja, har du lagt mærke til de der piger derovre? Sådan noget. Så går jeg ligesom stille og roligt frem ned i tempo. Nå, er der piger? Er det dig, der har haft en pistol op i tyndingen på min kammerat? Nej, jeg slap nu af, altså, ned på jorden. Vi havde det lige så godt. Det er vigtigt. Mhm. De små prikker. Så man har en samtale, så er det tonalitet. Hvis der er en person, nu kommer til ordene, hvis en person, du taler med, lægger specielt tryk på at bruge forskellige ord. Ikke? Så kan man jo godt begynde at spejle ved at gøre det. En rigtig god teknik fra coachingsverden, som man kan tage med, det er noget, der hedder en editorial også. Det er at gentage de sidste 2-3 ord, som den anden person siger, inden man siger noget selv. Ja, altså, nu går jeg jo på musikskole, og der er der rigtig mange spændende mennesker. Rigtig mange spændende mennesker. Ja, det kender jeg godt. Bla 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 bla. Så sker der det inde i hjernen. Åh, han bruger hele tiden de samme ord som mig. Hele tiden. Prøv den teknik, det er super fedt. Jeg gør det altid, når jeg coacher. Folk kan ikke forstå, hvorfor det er, det gør jeg så godt at bygge rapport. Og de synes, det er super fedt. Og det er ikke noget sådan lige. Der er mange af de ting, som jeg fortæller jer nu, og også fortæller jer uden at fortælle dem, som I måske kan huske noget tid efter, som tænker, hvor fanden kom det fra? Det kommer fra coachingsverden. Jeg har været fuldtidsprofessionel coach i 3 år, og har flere uddannelser omkring det, så de ting, jeg kommer med, det er sådan relativt velfunderet teori, der ligger bag det her, og afprøvelse, skulle jeg hilse at sige. David D'Angelo, han har også fucket min hjerne op en gang, hvis jeg tog alt det der for bogstaveligt. Så hver gang en pige spurgte mig, hvor gammel var, så sagde jeg 837 år. Hvor bor du henne? På Mars? Hvordan kom du hjem? Jamen, jeg kørte i min månebus, der var lavet af ost. Hvor rager det dig? Og så videre. Hvor lang tid har jeg? 10 minutter. Super godt. Og sådan er det. Selvfølgelig må du godt svare på spørgsmålet direkte. Sådan, så fik vi noget med hjem fra seminaret. Super godt. Så var der også noget, Jonas sagde, det synes jeg meget sjovt. For jeg var også lidt uenig, men det er ikke helt forkert, det der med at åbne og så ejecte. Jeg gør tit det, jeg prikker lige en pige på skulderen. Så kæft mand, jeg bliver bare nødt til at sige det til dig. Du siger, altså, du ligner bare... Ja, du ligner en million. Jeg kan virkelig godt se, at du har gjort noget af dig selv. Og jeg synes bare, jeg så lige før, at du udstråler noget helt vildt specielt. Jeg har bare lyst til at sige det til dig. Jeg skal lige over til min kammerat. Og sjovt nok, når hver gang jeg gør sådan op i en bar, så sidder min kammerat. Hvem er hende pigen, der står og kigger op på dig? Hvem? Ja, hende er min barn, mand. Hun har stået og kigget på det de sidste 30 sekunder. Det ved jeg sgu ikke. Hun er bare sød. Nå, så åbner man lidt senere, ikke? Men hende her pigen her, hun kommer hen til mig, og så prikker hun mig sådan i maven. Og så siger hun, er det ikke dig, der er i tv, så? Fordi en af hendes veninder, så har fået vidt bagefter, havde sagt et eller andet om det. Og så prikker jeg hende på maven, og så siger jeg, er det ikke dig, der går rundt og prikker folk i maven og stiller dumme spørgsmål? Og så stod hun sådan lidt. Gør det til en del af jeres personlighed at få smidt noget sex på bordet, for smidt noget udfordrende ind i samtalen. Fordi så bliver det meget naturligt lige pludselig, når man skal eskalere. Man skal ikke stå sådan og fedt med tingene, og man skal ikke alt muligt andet. Ligesom kino skal påføres fra hvornår? Fra starten! Fordi ellers bliver det sådan noget unaturligt lort, ikke? Det er samme med sex talk. Sex snaks på med det fra starten. På med det fra starten. Inden for de første par minutter, der har I fyret et eller andet af. Hvis de ikke kan klare det, too bad. Hvis de kan, så får I fise igen, hvis det er det, man gerne vil have. Men jeg vil gerne udfordre jeres overvisning lidt. Fra nu af, der vil jeg gerne opfordre jer til aldrig nogensinde at gå i byen for at få fise. Her i firmaet går vi ikke i byen for at få fise. Hvad gør vi? Vi giver pik! Hvis hun fortjener det. Og nu tror jeg, at hvis I har fået nok viden og nok læring
hvis I gerne vil have mere, så kan jeg bliver hele dagen i dag. Så kan vi altid snakke i pausen og sådan noget. Men hvis I har fået viden og fået læring, så hedder det 1, 2, 3,